Jeg vil starte med at sige, at, at jeg, jeg ikke har snakket endnu med Christians familie eller, eller i detaljer med Christian. Derfor vil jeg heller ikke gå i detaljer uh, her på det her møde. Uh, men jeg vil gerne kommentere på, hvad, hvad der er set på, på, på skærmen, og uh, vi bliver, bliver kaldt på banen, uh, da Christian falder om. Uh, det når jeg er ikke selv at se, men det bliver ret hurtigt tydeligt klart, at, uh, at han er, er faldet om og, øh, vi kommer ind til ham, så, så ligger han på siden og, og, og har vejrtrækning, trækning og, så, så, mærker pulsen, men ret hurtigt, så, så ændrer det billede sig, og som alle kunne se, så starter vi uh, akut øh, uh, hjertebehandling, en livsredende hjertebehandling. L'informazione di La Press è sempre a casa tua. Metti like a questa news e iscriviti al canale.